Noget, der minder rigtig meget om parenteser, det er faktisk brøkstreger. En brøkstreg betyder normalt det samme som et divisionstegn. Så hvis vi lige laver en lille underoverskrift her og kalder den brøkstreger, så ser vi lige på, hvad brøkstreger kan. Hvis vi nu forestiller os, at der står, hvad skal vi finde på, 10 femtedele, så fungerer brøkstregen ganske enkelt som et divisionstegn. Det vil sige, at 10 femtedele svarer til 10 divideret med 5. 10 divideret med 5 giver 2. Så en brøkstreg er altså lige med et divisionstegn. Sådan. Der er nogle regler omkring regning med brøkstreger, og dem skal vi selvfølgelig have med. Der er faktisk to. Regel nummer 1, den kalder vi A. Den hedder, hvis der er regnestykker, over eller under brøkstregen, så skal de regnes først. Det kommer til at give sig selv, når vi ser på eksemplerne, men det er meget godt lige at have reglerne på plads. Den anden regel, vi lige skal have på plads, er, at brøkstreger er ligesom parenteser. De står altså samme sted i regnearternes hierarki, så brøkstreger skal regnes samtidig med parenteser og behandles på samme måde som parenteser. Så brøkstreger er lige med parenteser i regnearternes hierarki. Det skal du også nok lige få et eksempel at se på. Men hvis du kigger helt oppe i toppen på regnearternes hierarki, så kan vi lige opdatere regnearternes hierarki, så det nu hedder 1, parentes, skråstreg, brøkstreg, 2 gange division, og punkt 3, plus og minus. Nu er vi klar til at se nogle eksempler med brøkstreger. Det første eksempel, vi skal se på, er det her. 5 plus 7 divideret med 9 minus 6. Nu skal vi så bruge de regler, vi har. Hvis der er regnestykker over eller under brøkstregen, skal vi regne dem først. Det med, at brøkstreger er lige med parenteser, det kan vi ikke rigtig lige bruge til noget i det her tilfælde. Så nu bruger vi bare lige regel nummer A. Vi regner altså regnestykkerne over og under brøkstregen først. Så vi betragter faktisk på en måde brøkstregen som parenteser. Så vi forestiller os, at der står parentes 5 plus 7 divideret med parentes 9 minus 6. 5 plus 7, det giver 12. 9 minus 6, det giver 3. 12 tredjedel svarer til, hvis du lige kigger herop, at vi siger 12 divideret med 3. 12 divideret med 3, det giver 4. Det er forskelligt, om man bruger brøkstreg eller divisionstegn. Det er bare vigtigt, at du husker, at det i princippet betyder det samme. Lad os lige se på et eksempel mere. Nu ser vi på 3 plus 8 gange 3 over 6 minus 5. I det her tilfælde skal vi bruge både regel A og regel B.
Hvis der er regnestykker over eller under en brøkstreg, skal de regnes først. Vi bliver altså nødt til at betragte 8 gange 3 som noget, vi skal regne, inden vi giver os til at dividere med brøkstregen. Vi kan også bruge regel B. Brøkstreger er lige med parenteser, altså noget, der skal regnes først. Så vi kan faktisk forestille os, at der her står 3 plus, så laver vi en stor parentes, 8 gange 3, divideret med 6, minus 5. Brøkstregen, som har samme placering i hierarkiet som parentesen, er vi altså nødt til at se på først. Så vi siger 3 plus, for det gør vi ikke noget ved. Så ser vi på parentesen. Så ved vi også, at regnestykker over eller under brøkstregen skal regnes først. Så 8 gange 3 skal altså regnes, inden vi giver os til at gøre noget andet. 8 gange 3, det giver 24 over 6 minus 5. Nu kan vi så fortsætte med at regne det ind i parentesen. 3 plus 24 over 6 svarer altså til, og vi beholder lige parentesen lidt endnu, 24 divideret med 6 minus 5. Prøv at overveje, at parentesen faktisk ikke længere er nødvendig, fordi vi ved, at et divisionsstykke skal regnes, før vi giver os til at plusse eller minuse. Men nu lader vi den bare lige være der for en god ordens skyld. Vi siger 3 plus, så regner vi parentesen. 24 divideret med 6 giver 4 minus 5. Nu har vi kun plus og minus stykker tilbage, så vi regner bare fra en ende af. 3 plus 4 giver 7 minus 5 giver 2. Der er en opgavetype mere, du kan risikere at blive mødt med i forbindelse med brøkstreger. Den laver vi lige heroppe i toppen. Så behøver vi nemlig ikke at gå om på den anden side. Sådan. Du kan blive bedt om at se. Vi laver lige et opgavenummer, hvad vi er kommet til. Nummer 3. Det kan være, at du får en opgave, der ser sådan her ud. 6 gange 4 gange 2. Brøkstreg 3 gange 8. Så kan det være, at du bliver bedt om at omskrive det her regnestykke, så det står uden brøkstreg. Så er det vigtigt at huske, at alt det, der står under brøkstregen, det bliver til division. Og alt det over brøkstregen, det bliver som det er. Det vil sige, at facit på den her opgave bliver 6 gange 4 gange 2 divideret med 3 divideret med 8. De to tal under brøkstregen bliver altså til divideret med, når man skriver det ud på den her måde, på trods af, at der faktisk står gange og et usynligt gange oppe i selve regnestykket. Man kan måske tale om, at den negative regneart, den vinder. Det kan også være, at du bliver bedt om at gå den anden vej. Nemlig, at du får et regnestykke, som for eksempel 8 gange 5 gange 2 divideret med 4 divideret med 10. Og at du så skal skrive det om, så det står med en brøkstreg. Så husker du bare, at dem, der hedder noget med dividere, det er dem, der hører til under brøkstregen. Og at de skal blive til gange, når du sætter dem op. Ligesom vi heroppe i etteren gik fra gange til division, så går vi selvfølgelig også den anden vej, når vi går tilbage af. Så facit på den her opgave bliver 8 gange 5 gange 2. Det bliver som det er. Brøkstreg 4 gange 10. Læg mærke til, at det er de to tal med division, som ryger under brøkstregen,
og at de så bliver til gange, ligesom alle de andre. De her opgavetyper er ret svære, og det er ikke mange af dem, du skal lave. Men nu har du lige set et eksempel på den ene vej og den anden vej, og så kan du gå tilbage og se eksemplet en gang til, hvis du skulle blive i tvivl. Husk nu, at vi har opdateret regnearternes hierarki hernede, og at det lige nu ser sådan her ud. Det er vigtigt, når du skal regne opgaver.